Hobbiten, 11. kapitel, på dørtrinet. I 2 dage roede de lige over Langesø, til de kom ud i den rindende flod, og der kunne de alle se det ensomme bjerg knejse dystert og højt forude. Strømmen var stærk, og de kom kun langsomt frem. Hen imod slutningen af den 3. dag, hvor de var nået nogle mil op af floden, sejlede de ind mod den venstre, vestlige bred og gik fra borde. Her mødtes de med hestene, som kom med yderligere forsyninger og nødvendigt udstyr, og med de ponnier, som var blevet sendt til deres eget brug. De pakkede så meget som muligt på ponnierne. Resten blev lagt som et lager i et telt. Men ingen af mændene fra byen ville blive hos dem. Ikke engang for en enkelt nat, så nær ved bjergets skygge. Ikke under nogen omstændigheder, for sangen er blevet til virkelighed, sagde de. Det var lettere at tro på dragen, og ikke så let at tro på Thorin her i disse vilde egne. Men de behøvede ikke nogen vagt ved deres lager, for landskabet var ydertomt. Så forlod deres følge dem. De sejlede hurtigt ned ad floden og red i rask fart bort af stierne langs bredden, skønt det allerede var ved at blive mørkt. Dværgen og Bilbo tilbragte en kold og ensom nat, og humøret dalede. Den næste dag drog de videre. Balin og Bilbo red bagerst, med hver en tungt læsset pony som trækhest. De andre red et stykke forude. De red langsomt og måtte passe på, for der var ingen sti. De styrede mod nordvest i en skrå linje fra den rindende flod og kom nærmere og nærmere til bjergets store udløber, som skød ud i sydlig retning. Det var en 13. rejse. Den var stille og hemmelighedsfuld. Der lød ingen latter eller sang eller klang af harper, og den stolthed og det håb, som de gamle sange havde vagt i deres hjerter ved søen, døde bort og blev til en besværlig tristhed. De vidste, at de nærmede sig afslutningen af deres rejse, og det kunne blive en skæbnesvanger afslutning. Landskabet omkring dem blev trist og nøgent, skønt en gang, det fortalte Thorin dem, havde været grønt og frodigt. Der var ikke ret meget græs, og det varede ikke længe før, der hverken var buske eller træer, og kun knækkede og afsvidende stumper, der talte om træer, som engang havde været der. De var nået til dragens ødemark, og det var sidst på året. Mod al forventning nåede de bjergets udkanter, uden at møde nogen fare eller andre spor af dragen i den ødemark, han havde skabt omkring sit leje. Der lå nu bjerget mørkt og tavst foran dem, og hævede sig højere end nogensinde. De slog lejr første gang på vestsiden af den store sydlige udløber, der endte i et højdedrag, der hed Ravnhøj. Her havde engang været en vagtpost, men de vågede ikke at klatre derop endnu, det var for udsat. Inden de drog ud for at finde den dør på bjergets vestudløber, som de alle satte deres håb til, sendte Thorin en patrulje ud for at udforske landet mod syd, hvor hovedporten lå. Til den opgave valgte han Balin, Fili og Kili, og Bilbo gik med dem. De vandrede til Ravnehøjs fod langs de tavsgrå klipper. Efter at slå et sving ind gennem dalen, hvor byen lå, drejede floden bort fra sin vej mod søen fra bjerget og brusede nu hurtigt afsted. Dens bredder var nøgne klipper. De rejste så højt og stejlt over floden. Og når de stirrede fra bredden over den smalle flod, der skummede og plaskede mellem de mange klippeblokke, kunne de i den brede dal mellem bjergets udløber se de grå ruiner af gamle huse, tårne og mure. Det er alt, hvad der er tilbage af dal, sagde Balin. Bjergets sider var grønne af skov, og alle de velbeskyttede dale var rige og smukke, dengang klokkerne ringede der i byen. Han så både bedrøvet og sammenbidt ud, da han sagde det. Han havde nemlig selv været en af Thorins ledsager, den dag dragen kom. De tog ikke følge floden ret meget længere hen mod porten, men de gik om bag den sydlige udløbers ende, så de kunne kigge frem, når de lå gemt bag en klippe, og se den mørke, grotteagtige åbning i en bred bjergvæg mellem bjergets udløbere. Ud af den port sprang den rindende flod, og der kom også damp og mørk røg. Intet rørte sig i ødemarken, bortset fra dampen og vandet, og en enkelt ildevarslende krage i ny og næ. Det eneste, man hørte, var lyden af vandet, der løb hen over klipperne, og nu er der et hæst fugleskrig. Balin gøs. Lad os vende om, sagde han. Her kan vi ikke udrette noget,
og jeg kan ikke lide de sorte fugle. De ser ud som det onde spioner. Dragen lever stadig, og han er i salen under bjerget, så vidt jeg kan forstå røgen, sagde hobbiten. Røgen beviser ingenting, sagde Balin, men jeg tvivler ikke på, at du har ret. Alligevel kan det være, at den går ud somtider, og måske ligger den ude på bjergsiden og holder vagt. Jeg tror alligevel, der ville komme røg og damp ud af porten. Alle salene derinde må være fyldt med dens uhyggelige stank. I sådanne dystre tanker træskede de tilbage til lejren, hele tiden fuldt af de skrigende kraver. Så sent som i juni havde de været gæster i Elrons smukke hus, og skønt efteråret nu langsomt var ved at blive til vinter, forekom det dem, at den behagelige tid lå mange år tilbage i tiden. De befandt sig alene i den farlige ødemark uden håb om mere hjælp. De var ved at nærme sig afslutningen af deres rejse, men det så ud, som om de var længere end nogensinde fra afslutningen af deres opgave. Ingen af dem havde meget mod tilbage. Mærkeligt nok havde herr Sækker mere mod end de andre. Han plejede ofte at låne Thorins kort og sidde og se på det, mens han grublede over runerne og budskabet i de månebogstaver, som Elrond havde læst. Det var ham, der fik dværgene til at begynde den farlige eftersøgning af den hemmelige dør på vestsiden. Så flyttede de deres lejr til en lang dal, der var smallere end den store dal mod syd, hvor floden løb ind, og den var omgivet af lave udløber fra bjerget. To af dem skød fra hovedmasten mod vest i lange, stejle kamme, der hele tiden faldt ned mod klippen. Her på vestsiden var der færre tegn på dragens hærgende fødder, og der var græs til deres ponnier. Fra denne vestlejr, der lå i skyggen af klippen hele dagen, lige til solen begyndte at synge ned mod skoven, gik de hver dag ud i patruljer for at lede efter stier på bjergsiden. Hvis kortet var korrekt, måtte den hemmelige dør befinde sig et eller andet sted højt op over klippen for enden af dalen, og dag efter dag vendte de tilbage til lejren uden resultat. Men til sidst fandt de helt uventet det, de søgte. Fili Kiliobiten kom en skønne dag tilbage ned gennem dalen og kravlede rundt mellem klippeblokken i den sydlige hjørne. Ved middagstid kom Bilbo, ved at læse om bag en stor sten, der stod alene som en søjle, til noget, der så ud som en råt, udhugget trappe, der førte opad. Han og dværgene gik spændt om ad den og fandt et spor af en smal sti. Den forsvandt ofte og dukkede atter op. Den førte videre til toppen af den sydlige højderyg og førte dem til sidst til en stadig smallere afsats, der drejede mod nord langs bjergsiden. Når de så ned, konstaterede de, at de befandt sig øverst på klippen for enden af dalen og kiggede ned på deres egen lejr længere nede. Uden at tale sammen gik de i gåsegang langs afsatsen, mens de klamrede sig til klippevæggen på højre side. Til væggen åbnede sig, og de drejede ind i en lille græsbevokset kløft med stejle sider. Den var stille og tavs. Den indgang, de havde fundet, kunne ikke ses nedefra, fordi klippen hang ud over den, og heller ikke længere bortfra, fordi den var så lille, at den kun så ud som en mørk spalte. Det var ikke en hule, for den var åben opad til, men ved dens indre ende hævede en flad væg sig. På det inderste stykke helt ned ved muren var den så glat, at den kunne have været bygget af en mur, men der var ingen tydelige sammenføjninger eller revner. Der var ingen spor af nogen dørstolpe, overligger eller tærskel, eller lås, slå, rigel eller nøglehul, og dog var de ikke i tvivl om, at de omsider havde fundet døren. De slog på den, de støttede og skubbede til den, de tryllede om at bevæge sig. De læste stumper af trylleformularer, der skulle kunne åbne døre, og intet rørte sig. De sidste dage, de så udmattede i græsset ved døren, og ved aftenstid begyndte de deres lange klatretur nedad. Den aften var der stor opstandelse i lejren. Om morgenen gjorde de sig klar til at gå ud igen. Kun Bofur og Bombur blev ladt tilbage for at bevogte ponnierne og de forsyninger, de havde bragt med sig fra floden. De andre gik ned ad dalen og op ad den sti, de lige havde fundet, op til den smalle afsats. Hen ad den kunne de hverken bære bylder eller oppakning, så smal og farlig var den. Til den ene side havde de en afgrund på 150 fod, men de tog hver et godt stykke reb om livet, og så nåede de til sidst uden uheld den lille græsbevoksede kløft. Der slog de lejr for tredje gang. De hejsede det, de behøvede, op nedefra med deres reb,
og samme vej kunne de hejse en af de mere aktive dværge, for eksempel Kili, ned en gang imellem, for at kunne fortælle, hvad der var nyt, og tage del i vagttjenesten nedenunder, mens Brofur blev hældet op til lejren højere op. Bombur ville ikke komme derop, hverken af rebet eller stien. Jeg er for tyk til den slags fluespaceret ture, sagde han. Jeg bliver bare svimmel og kommer til at træde mit skæg, og så i trætten igen. Og de reb, jeg har bundet sammen, er for tynde til min vægt. Heldigvis for Bombur var det ikke sandt, men det kommer I til at høre mere om senere. I mellemtiden udforskede nogle af dem afsatsen på den anden side af åbningen og fandt en sti, der førte højere og højere op på bjerget, men de turde ikke gå ret langt af den vej, og det var der heller ingen mening i. Den stilhed, der herskede derop, blev ikke brudt af nogen fugl, kun vinden suste i bjergets revner. De talte sagte, og hverken råbte eller sang, for faren lurede bag hver eneste klippe. De andre, som var travlt beskæftiget med dørens hemmelighed, havde ikke mere held med sig. De var for ivrige til at bekymre sig om runerne eller månebogstaverne, men prøvede hvileløst at opdage nøjagtigt, hvor på den glatte overflade døren var skjult. De havde bragt hakker og værktøj og mange forskellige slags med sig fra Søby, og til at begynde med forsøgte de at bruge det. Men når de slog på stenen, splintredes håndtagene, så de stødte deres arme slemt, og stålhovederne knækkede eller bøjede som bly. De indså snart, at minearbejde ikke duede mod den trolddom, der havde lukket denne dør, og de blev også rædselsslagne over det voldsomme ekko. Bilbo syntes, det var trist og ensomt at sidde på dørtrinet. Det var naturligvis egentlig ikke noget dørtrin, men de plejede at kalde det lille græsbevoksede stykke mellem åbningen og væggen for dørtrinet for sjov, fordi de tænkte på det, Bilbo havde sagt for længe siden i Hobbithullet, om at de kunne blive siddende på dørtrinet, til de kom i tanke om noget. Og det var netop, hvad de gjorde. Ellers vandrede de rundt uden at foretage sig noget, og de blev mere og mere triste til mode. Deres humør var blevet noget bedre, da de opdagede stien, men nu sank det langsomt ned deres støvler, og dog ville de ikke give op og gå deres vej. Og Bitten var ikke længere i meget bedre humør end dværgen. Han foretog sig ikke andet end at sidde med ryggen mod klippevæggen og stirre mod vest, gennem åbningen hen over klippen, og det udstrakte landskab, der nåede helt til Dunkelskovs sorte mur og til strækningen på den anden side af skoven, hvor han samtidig syntes, han kunne øjne tågebjergene, som var ganske små og meget langt borte. Når dværgene spurgte ham, hvad han foretog, så svarede han, I sagde engang, at jeg skulle sidde og tænke på dørtrinet, for slet ikke at tale om, at jeg skulle prøve at komme indenfor, og derfor sidder jeg og tænker. Men jeg tror nu ærligt talt, at I ikke kan tænke så meget på sit job. Han tænkte på det, der lå hinsides den blå horisont, det fredelige land mod vest, højen og hans eget hobbithul under højen. En stor grå sten lå midt i græsset. Han stirrede trist på den, eller jagtog de store snegle. De holdt åbenbart meget af den lille indskudte dal med dens kolde klippevægge, og der var mange temmelig store snegle, som kravlede langsomt og slimede langs dens sider. I morgen begynder efterårets sidste uge, sagde Thorin en skøn dag. Og når efteråret er forbi, bliver det vinter, sagde Bifor. Og så kommer næste år, sagde Dvalin, og vores skæg vil vokse, så de er helt ned i dalen, før der sker noget her. Hvad gør vores indbrudstyv egentlig for os? Nu hvor han har den usynlighedsring og burde være særlig god til sit arbejde, er jeg begyndt at tænke på, om han ikke burde gå gennem hovedporten og se lidt nærmere på tingene. Bilbo hørte, hvad han sagde. Dværgene var på klippen lige over den kløft, hvor han sad, og du store himmel, tænkte han. Nå, så det er de begyndt at mene nu. Ja, det er også hele tiden lille mig, der skal hjælpe dem ud af deres vanskeligheder, i hvert fald siden troldmanden er gået sin vej. Hvad skal jeg dog gøre? Jeg burde have anet, at der ville ske mig noget forfærdeligt til sidst. Jeg tror ikke, jeg ville kunne udholde at se den triste by dag igen, for slet ikke at tale om den port, hvor det røg sådan. Den nat var han meget elendig. Han sov næsten ikke. Næste dag vandrede alle dværgene afsted i forskellige retninger. Nogle af dem rørte ponnierne nedenunder, andre gennemstrejfede bjergsiden. Bilbo sad hele dagen i trist humør i den græsbevoksede kløft og stirrede på stenen eller mod vest gennem den smalle åbning. Han havde en mærkelig følelse af at vente på noget. Måske kommer troldmanden pludselig tilbage i dag, tænkte han. Når han løftede hovedet, kunne han se et glimt af skoven i det fjerne.
Da solen gik over i vest, skinnede den gul på skovens fjerne løvtag, som om lyset tændte ild i de sidste blege blade. Snart så han solens orangefarvede bold synke ned i højde med sit blik. Han gik hen til åbningen, og en bleg og spinkel nymåne var ved at stå op i horisonten. I samme øjeblik hørte han et skarpt smæld bag ved sig, og der på den grå sten i græsset sad en kæmpestor drosse. Den var næsten kulsort. Dens bleggule bryst var næsten dækket af sorte pletter. Knik. Den havde fanget en snegl og snod den mod stenen. Knik, knik. Pludselig forstod Bilbo. Han glemte alt fare. Han stod på afsatsen og hujede på dværgen. Han råbte og vinkede. De nærmeste kom tumlende afsted over klipperne så hurtigt de kunne hen langs afsatsen til ham. De spekulerede på, hvad alverden der kunne være i vejen. De andre råbte for at blive halet op med rebene, undtagen Bomburen naturligvis, men han sov. Bilbo forklarede hurtigt sagen. Alle blev stille. Hobitten stod der ved den grå sten, og dværgene med deres vippende skæg så utålmodigt på ham. Solen sank længere og længere ned, og deres håb sank sammen med den. Solen forsvandt i et bælte af rødmende skyer. Dværgene stønnede, men Bilbo blev stadig stående, næsten uden at røre sig. Den lille måne stod lige i horisonten. Aftenen var ved at falde på. Men pludselig, da deres håb var allerlængst nede, smuttede en rød solstråle som en finger gennem en sprække i skyerne. Et lysglimt nåede lige gennem åbningen ind i dalen og ramte den glatte klippeflade. Den gamle drossel, som havde set til højt op fra med sine perleøjne og hoved på skrå, slog pludselig en trille. Der lød et højt brag. Et stykke klippe gik løs fra væggen og faldt. Pludselig viste sig et hul omtrent 3 fod fra jorden. Rystende, for at den sidste mulighed skulle forsvinde, styrtede dværgen hen til klippen og skubbede. Forgæves. Nøglen, nøglen, råbte Bilbo. Hvor Thorin? Thorin kom styrtende. Nøglen, råbte Bilbo. Den nøgle, som fulgte med kortet. Prøv den, mens det er tid endnu. Så gik Thorin derhen. Han trak nøglen i halskæden frem. Han stak den i hullet. Den passede, og den drejede rundt. Snap. Glimtet forsvandt. Solen sank. Månen var borte, og aftenlyset bredte sig over himlen. Nu skubbede de alt sammen på én gang. Og langsomt gav et stykke af klippevæggen efter. Lange, lige revner dukkede frem og blev bredere. En 5 fod høj og 3 fod bred dør tegnede sig og svingede langsomt indad uden en lyd. Det så ud, som om mørket kom flydende ud af den, som røgen fra hullet i bjergsiden. Og dybt mørke, hvor ingenting kunne ses, lagde sig over deres øjne. En gabende munding førte ind.